Jeg hedder Stine Skrøder, og det er nu lidt mere end 7 år siden, at jeg hver dag tog skolebussen til Nørresundby Gymnasium, at jeg kæmpede med matematikafleveringer, jublede over fritimer eller en god karakter, eller pakkede tasken for at tage til Rom på studietur sammen med min klasse. I år 2011 der fejrede jeg nemlig afslutningen på 3 års gymnasieuddannelse. Jeg gik i X-klassen og havde matematik, fysik, kemi som linjefag. Og jeg ved ikke, om du som ser den her video er i gang med at vælge studieretning, eller om du håber på at få lidt inspiration til, hvilken uddannelse du selv skal vælge lige om lidt, når du bliver en lykkelig student, eller om du bare tilfældigvis kom forbi den her side og havde brug for en nogenlunde gyldig overspringshandling midt i din lektielæsning. Lige meget hvad, så vil jeg, inden du sopper væk, sige, at min studenteruddannelse har givet mig meget. Og udover at den har givet mig adgang til videregående uddannelser, så har den vigtigste af alt lært mig at studere og at engagere mig i det, som jeg giver mig til, lige meget om det er skolerelevant eller ej. Og så har jeg fået nogle vildt gode venskaber ud af de 3 år på Nørresundby Gymnasium. I dag der er jeg så 27 år, og jeg arbejder som sygeplejerske på Aarhus Universitets Hospital. Og hvordan har min studenteruddannelse så hjulpet mig med at nå hertil? Ja, altså, så det åbenlyse svar, det er, at den har fået mig ind på sygeplejeuddannelsen. Også selvom sygepleje ikke har nogle af de her naturvidenskabelige fag som adgangskrav. Men mine mange timer fordybet i matematik og fysik og kemi, de har ikke været helt forgæves. Mine 3 år på Nørresundby Gymnasium, de har lært mig at tænke logisk, og i at kunne vurdere sammenhænge mellem sådan årsag og udfald i en given situation, og det bruger jeg dagligt, når jeg som sygeplejerske skal passe en patient og finde ud af, hvad der sådan er bedst for ham eller hende i deres individuelle sygdomssituation. Og så er uddannelsen på STX heldigvis også så fagligt bred, at der er plads til de sådan lidt mere bløde fag på skoleskemaet. Og de har helt sådan overordnet set hjulpet mig med at udvide mit perspektiv for, og også give mig en større forståelse for, hvordan andre mennesker de er, og hvordan de lever deres liv. De sproglige fag, der så for mit vedkommende været tysk og engelsk, har også vist sig at være guld værd, eller det har i hvert fald engelskundervisningen. For jeg har rejst i udlandet både som backpacker, men også som en del af min uddannelse, og så senere hen også som mit arbejde. Blandt andet så tog jeg for 3 år siden et halvt års orlov fra mit studie, for at rejse med en kristen organisation, der hedder Youth with a Mission. Og på største del af den her rejse, der boede jeg så i Australien, hvor jeg fik undervisning i sundhedsrelateret arbejde og sundhedsfremmende arbejde i tredje verdens lande. Og herefter så tog jeg så til Indien og Nepal sammen med andre som mere eller mindre sundhedsprofessionelle for at udføre basalt sundhedshjælp til dem, der var interesseret i at tage imod det, som vi kunne byde dem. Et andet eksempel er, at jeg for et par måneder siden kom hjem fra Norge, hvor jeg har boet og haft en hverdag og arbejdet som sygeplejerske i 7 måneder. Her var det nok ikke så meget som engelskundervisningens resultater, der kom mig til gode, men nok nærmere forståelsen for at lære et nyt sprog. Da jeg så for 11 år siden skulle vælge studieretning, så havde jeg ikke nogen anelse om, hvad det var, at jeg skulle bruge den til i fremtiden. Jeg anede ikke, at jeg ville ende med at være uddannet sygeplejerske, og ofte så følte studietiden på Nørresundby Gymnasium både sådan lidt for lang og lidt for uendelig, men det må man så tage med. Og så er der heldigvis også plads til os uanende mennesker i det danske uddannelsessystem. STX åbner op for mange muligheder, og jeg synes, det er vildt spændende at se, hvad det kan føre til. Både for os, som er færdiguddannede, og for jer, som er på vej. I min klasse, der lærte vi det samme, eller vi modtog i hvert fald den samme undervisning, men vi er havnet vidt forskellige steder. Vi er blevet sygeplejersker, læger, jurister, socialrådgivere og folk, der er ansat inden for musikbranchen, og jeg ved ikke hvad. Det var alt fra mig.